Hvad har du fået ud af det siden sidst? Hvad er dine erfaringer? Hvad er din læring i det her? Kan vi høre lidt om den først? Jeg har fået ud af det her siden sidst, faktisk siden forrige gang, at der har vi mødtes, Charlotte og Jeanette og jeg, vi mødtes 2 gange. Og vi ser tingene ned stille og roligt i systemet. Vi var hos Jeanette i går, eller nej, det var hos frokost. Nej, hos Charlotte, og der har vi fat i en af tingene ad gangen, og fik flyttet hendes stue om, og så videre, og prøve at fornemme de der forskellige ting. Jeg sidder også midt i det der spørgeskema, jeg skal svare på, og jeg synes, at der er en masse ting, der sådan trækker den ene vej og den anden vej i forhold til, hvad for noget af det er jeg får noget ud af det, hvor er det, jeg er stærk. Det her med kroppen og forståelsen på den måde, det er noget, som er en del af min verden og min virkelighed. Ja, det. Og ved du hvad, det er der bedste vil være en fredag. Og så derfor er jeg hørte, undskyld, samle op. Nu lukker jeg så lige igen, for nu er der nogen, der lige snakker samtidig i baggrunden, så nu åbner vi kun for din mikrofon. Så lige 2 sekunder her. Det er problem, du siger. Ja. For mig er det med sammen med Jeanette og Altså, jeg kan ikke høre Sasse. Nej, det sidste, det var mig, der sad herinde og cuttede dig ud, og nu faldt din mikrofon helt af. Kan du lige sige noget, Sasse? Prøv at sige noget. også væk. Nu er du der, Niller? Nu kunne jeg høre Sasse. Ja, Niller? Kan du ikke høre mig? Jo, jeg kan godt høre dig. Okay. Du bliver nødt til at gentage det sidste, Sasse, og så må jeg lige bede dem, der talte samtidig med Sasse snakket, om at være stille i baggrunden. Jeg ved ikke, om det var hos dig, Michael. Nu prøver jeg lige at mute. Du har mutet dig selv, så det er fint. Det er godt. Sasse, gentag lige det sidste. Værsgo. Noget med det der med at finde ud af, hvordan er det, vi kan bruge hinanden. Hvor er vores styrker i forhold til det koncept, som vi skal lære at forstå. Og det tror jeg sådan set er der, jeg står rent læringsmæssigt. Og med det mener du jeres styrker i teamet, jer 3? Ja. Er baggrunden for det, at du oplever I er meget forskellige, eller hvad er tankerne bag det, når du snakker forskellighed? Jeg oplever netop, at vi er forskellige på den gode måde, at vi har nogle forskellige kompetencer. Altså den hele grundmåden at arbejde på i KU, den her kunstneriske måde at arbejde på med krop og så videre, det er den måde, jeg faciliterer på, det er den måde, jeg arbejder på. Men der er en hel masse andre ting, som Charlotte og Jeanette kan, som jeg skal forstå, og jeg tror, vi bruger ret meget tid på sådan, måske at snakke om ting, som man tænker måske er lidt mindre, eller fordi vi skal rundt om det, sådan ligesom for at prøve at forstå den store sammenhæng. Jamen, der vil jeg bare sige, at det er jo en interessant observation, altid, og min observation er faktisk, hvis jeg må inddrage den i det her, det er jo, at uanset som i går morges, der var inde på din institution, nemlig Kongelige Teater, og snakke med dem, eller man sidder med ATP som kunde, eller man sidder med nogle amatørmusikere, så handler det jo altid om at forstå de mennesker, vi skal arbejde sammen med, vi skal innovere med på deres præmis. Altså forstå, hvad deres baggrund er, hvordan de kommunikerer, hvad deres tanker er. Så hele afkodningsdelen af at lave et innovationsforløb sammen med andre er ufattelig vigtig, eller kommunikationsdelen, hvis du ser sådan på det. Ikke? Så Charlotte, set fra dit perspektiv, det Sasse refererer til, fordi du er en del af teamet. Hvad tænker du om det? Jamen jeg tænker, at det er fuldstændig sådan, som jeg også oplever det, at vi bruger rigtig meget tid på at tale os ind på hinanden, og så tager vi den tid, det nu tager. Så når vi måske ikke lige alle øvelserne, så når vi sgu i halvdelen af det, ikke? Og det er nogle rigtig gode diskussioner, vi tager, hvor vi får skabt noget egen bevidsthed også omkring vores forskelligheder, men også omkring vores lighedspunkter.
Vi lavede den der med at dræbe idéerne. Den lavede vi på den måde, vi nu er især så vores forretningskoncept. Så vi dræbte sådan set af vores alle tres forretningskoncept, for at ligesom lade noget nyt opstå. Og det var ret interessant, og vi snakkede meget om, hvordan det føles at lave den der røde streg henover og ud til med badevandet med den, ikke? Vi havde selv hver især lavet nogle individuelle pauser inden, men vi kunne ikke nå, vi mødtes 2 timer, vi kunne ikke nå at lave pause. Så vi arbejder videre med det, når vi mødes her lige efter efterårsferien. Yes. Et forståelsesspørgsmål, 2 ting, jeg synes, der er væsentligt i det her. Der er mange ting, men den ene ting er, at vi taler os ind på hinanden. Er der nogle teknikker, I kan give videre i erfaringsmæssigt til de andre her i teamet? Hvad er det, I gør, når I afkoder? Hvad er det, I gør, når I taler ind til? Er I bevidste om metoden, hvordan I arbejder med at tale ind til? Og med det mål måske for øje at komme hurtigst hen muligt til at have den enighed, eller hvad nu målet kan være. Er I bevidst om metoden, I arbejder, eller snakker I bare rundt om, og så sker det lige pludselig, eller hvor metodebevidst er I? Altså, jeg er jo meget visuel, så der ligger jo altid en stor stak papir på bordet, så jeg laver en tegning, og så tegner de andre videre på den, og så kruseduller vi lidt, og zoomer ind på det, som vi nu ligesom diskuterer, og får decifreret det, og sådan, hvad består det egentlig af? Så der er nogle kruseduller indover. Okay, altså jeg vil sige det sådan, at I har jo en dobbelt funktion, ikke mindst information til dig, Michael, og Marlene og Mie, altså hvor Sasse og Jeanette, som ikke er på i dag her, og Charlotte jo har en dobbelt funktion, for de skal også prøve senere at have mulighed for at komme til at facilitere det her. Og det er sådan set ligegyldigt om det er den ene eller anden funktion, men altså jeg synes jo, det er interessant at være metodebevidst for, hvad er det, der virker. Så hvis jeres metode med at lave kruseduller, fordi du er grafisk orienteret og visuelt orienteret rigtig meget, primært i hvert fald, så ville det være rigtig dejligt, hvis I kunne beskrive det ude i CultureNet, sådan så vi andre kunne lære af det. Fordi jeg sidder for eksempel, nu siger Michael hvad? Er der noget jeg siger, at nu er du på igen, men jeg mistede stort set, hvad du sagde, at du forsvandt fuldstændig. Mig? Eller Charlotte? Ja, lige efter du havde nævnt os 5, der er her. Kan du huske præcis, hvad det sidste var, han sagde, og så forsvandt han? Det kan du heller ikke. Nej. Vi mistede en hel del af det, du sagde. Jeg opsummerer så lige, Michael. Så det er fint med håndtegn. Det vi prøver at snakke om lige nu, det er erfaringer, at vi kan lære af alle sammen. Og en af erfaringerne er at være metodebevidst på, hvordan man taler ind til hinanden, altså man får skabt konsensus, enighed om det, man snakker om. Og det jeg bare hører, det er, at Sasse og Jeanette og Charlotte har en metode, som Charlotte leder til måske, fordi at hun er visuel, og derfor vil jeg gerne have Charlotte og de andre forholdet til at beskrive den inde i CultureNet, så vi kan lære af den. Sasse har en kommentar. Jeg vil sige, at der er nemlig præcis det der med, at Charlotte hun er visuel. Jeg skal prøve at forstå teorien bag metoden. Jeg skal prøve at forstå det menneskesyn, der bliver ekspliciteret i metoden. Jeg skal prøve ligesom at sige, hvor er vores udgangspunkt for at kunne argumentere i metoden. Ikke? Så og det er det, vi bruger noget tid på. Ja. Og jeg vil bare så sige, undskyld Charlotte, værsgo. Jamen, nu spurgte du meget ind til processen, hvordan vi gjorde. Vi havde også sidste gang, der brugte vi også meget det kropslige, da vi lavede den der med at gå frem i tiden. Så hver gang vi lige sådan skulle sige noget eller noget, så gik vi hen et bestemt sted på stuegulvet, og så stod vi der og sagde det, fordi så var vi henne i fremtiden. Så vi lavede ligesom sådan en imaginær linje på gulvet, og brugte meget det der med at stille os og bevæge os fysisk. Så det prøver vi også. Så som kommentar, når I bruger den der, blandt andet som en af metodevalgene, at lave den grafiske fremstilling eller grafiske udvikling af det, prøv at være sød og beskrive, hvad det er, I gør inde i CultureNet, så vi kan inddrage det undervisning som den ene ting. Og den anden ting er, spørgsmålet er, der når I har brugt tidslinjen, altså I har haft en tilstand på et tidspunkt, så er I gået hen igennem rummet, og så har I ankret en anden tilstand og skiftet position hele tiden, som jeg forstår det.
Hvordan virkede det for dig, Charlotte? Jamen det virker super godt. Jeg synes, der sker noget, når man lader kroppen også kommunikere. Altså får man mærket efter og får nogle andre sanser i spil i forhold til, at man bare hele tiden er oppe i intellektet. Så Mie, og så bagefter dig, Michael og Marlene, har I arbejdet med tidslinjen, som er det konkrete værktøj, vi snakker om nu, altså placere en tilstand på gulvet, og så en anden et andet sted, og så gå derhen. Har I arbejdet med det, Mie? Nej, det er sådan, at Balt og jeg, vi har arbejdet rigtig meget med målskabelonerne. Og Balder, han har udviklet den, så den faktisk matcher den måde Legefabrikken arbejder på. Så vi er faktisk rigtig meget i det der målskabelon stadigvæk, og får rigtig meget ud af det, og er i gang med at skifte case, også på baggrund af, at vi arbejder så meget med målskabelonerne. Rigtig spændende. To spørgsmål. Hvordan modulerer I, som jeg kalder det? Sasse skal gå nu, så ha' det godt. Og vi siger farvel alle sammen her til Sasse. Så længe. Ha' det godt. Så Mie, hvordan har I moduleret på Toad-modellen eller på målskabsmodellen? Fortæl lige os og lær os lige lidt om det. Ja, jamen vi har sat væsentligt flere spørgsmål ind. Vi arbejder rigtig meget på det. Vi arbejder rigtig meget. Jeg fortsætter. Rigtig meget på det med kroppen. Altså vi arbejder også meget med krop og læring gennem kroppen, så vi har udviklet en del spørgsmål til, hvad er det, vi gerne vil se i kroppen, hvad er det, vi gerne vil føle og høre og mærke osv., både hos os selv og hos kunderne. Ja, og det er altså faktisk et redskab, vi bruger dagligt. Nogle gange bruger Balder det også, hvis han bare skal skrive et tilbud til en kunde, en mail eller et eller andet. Og det er blevet sådan en meget gennemgående måde at arbejde for os på, at tænke vores egne og kundernes behov ind hele tiden på den her måde. Og det er ret spændende. Det lyder rigtig dejligt, så jeg skal lige forstå en gang, altså når nu der er indlejet i Toad-modellen, at du skal henholdsvis, i bevisførelsesfasen af Toad-modellen, at du skal henholdsvis se, høre, føle og tale, eller se, høre, føle og tænke i det her, ja. Så hører jeg da alligevel til en start sige, at I har modificeret det. Er modificeringen sket, at I har ændret noget i det, eller er det udelukkende, som jeg også hører, at I er begyndt at bruge det? Har I gjort noget, lagt nogle nye led til, eller er det, eller hvad? Jamen begge dele. Vi bruger det rigtig meget i hverdagen. Og så, nu kan jeg så ikke lige huske det konkrete. Altså vi har simpelthen jeg tror vi har tilføjet en 10 spørgsmål, eller 10. Men ved du hvad, jeg vil gerne skrive om det. Jeg har også skrevet lidt inde på Colsonet. Jeg vil gerne skrive mere om det, hvordan vi har udviklet det. Det vil være rigtig dejligt. Det tror jeg, vi alle sammen vil være glade for. Så kan vi drøfte, når vi har set det, og så også svare inde på, og måske få lov til at spørge os. Så det er jo kun noget, der glæder mig rigtig meget, hvis værktøjerne bliver både brugt, annonteret, og igen kan jeg kun sige, brug dem mange gange. Og det at høre, at gøre det til adfærd, det er jo lige præcis det, I gør. Ved at bruge den i tilbudsskrivning, ved at bruge den til, hvordan skal vi lave aftensmad i aften, hvordan skal vi gøre det ene. Så begynder det at blive naturligt, og så bliver det til adfærd, og så bliver det virksomt. Så det er super godt. Yes. Så vi er ikke noget særlig meget videre, men det er ikke noget, der gør mig nervøs. Vi synes, at værktøjerne giver så meget mening, så jeg er slet ikke i tvivl om, og det er Balder heller ikke, at vi kommer igennem det. Men vi tager bare ligesom vores eget tempo. Yes. Og sådan er det, og det skal I gøre selvfølgelig, alle sammen, tage det i eget tempo, og jeg bliver bare nødt til også at følge progressionen her i det tempo, der er lagt, fordi jeg ikke kan styre jeres hverdag, og heller ikke har nogen intentioner om det i øvrigt. Så derfor fører vi den her progression videre, men jo mere information jeg og vi får herinde om, hvor I er i processen, desto nemmere kan jeg hjælpe og lede jer. Så det er fint. Jeg tror, I ville have slukket for Michael, fordi det bad du om, og ellers så bryder du selv ind nu, hvis du har noget, du gerne vil tilføje, Michael. Nu åbner Michael for mikrofonen. Så Michael, har du noget, du lige gerne læringsmæssigt vil? Værsgo. Altså det eneste, jeg har gjort, det er at rulle det der papir ned i en dyb skuffe, som jeg havde skrevet. Det var sådan et forsøg på
kill your darlings ting, men det er jo sådan set bare det der, jeg har jo været lidt forsigtig eller med at tage en lille, jeg har ikke taget det store projekt ind, fordi det havde jeg simpelthen ikke mod på. Nej. Forstår du hvad jeg mener? Det kan du tro. Jeg valgte ligesom at sige, nu går vi på det der markedsføring ting. Og den lagde jeg så ned i en skuffe, og nu har jeg lige også her i morges tegnet og skrevet lidt, og så lagt det sammen og fjernet det. Så, men det er jo, altså, som du ved, så er jeg jo meget i en rugbrødsfase. Altså, altså, det er jo ikke idéer, jeg mangler, det er nærmest, der mangler hænder til at udføre. På mange måder, så jeg er lidt sådan, jeg ved ikke helt, hvor jeg skal komme ind hen lige nu her i forhold til det, men jeg tror måske, det er en snak, jeg skal have med dig på et tidspunkt i nærmeste fremtid, eller lige et spørge til. Det var det, jeg vil sige. Den synes jeg, vi skal tage en til en, når de andre ikke er på her, og så hjælper jeg dig rigtig gerne med det. Og samtidig vil jeg sige, så som supplement til det, til Mie, ikke mindst, men også til andre, altså vigtigheden af at blive i målrummet længe nok. Jeg kan ikke pointere det nok, altså, fordi at det er fuldstændig afsæt for hele processen igen og igen. Så jeg synes, det jeg hører er spændende i det, det er jo, at målskabsfasen i sig selv for jer vækker noget genklang, Mie, men også er det jo også en del af Michael og Marlenes tænkning i det her. For hvis ikke man har målet præcist nok, eller så præcis som det nu kan blive, så får man simpelthen en crap-projekt, eller en crap-proces ud af det her. Så det gør ikke noget at blive i det, indtil det er rigtigt, eller det rigtige forkert findes måske ikke i den her verden, men så er i hvert fald det mest hensigtsmæssige. Så stay on the track, det skal nok komme resten. Så super. Jamen, værsgo, Charlotte. Jeg lavede jo en visuel template, som Jeanette og Sasse var helt vilde med, så den har jeg lavet digitalt og sendt til dig, Neller. Hvis du synes, så kan du velkommen til at lægge den ud til de andre. Det synes jeg garanteret, fordi vi bliver pirret. Vores nysgerrighed bliver hurtigt pirret, så alt hvad der kan være af ting, der kan supplere og lære os noget og føre os frem i livet og bussen, det er interessant. Super, tak Charlotte, og så åbner jeg lige for Michael, og så går vi i gang med dagens modul, eller det er vi jo, men altså med de nye ting i det. Så Michael, værsgo afslutningsvis. Ja, altså den der vandreturen der på målsætning, den har jeg prøvet for nogle år siden i en anden sammenhæng, og det er jeg helt klart tænkt på at gøre igen, fordi det var meget, meget meningsfuldt. Altså den rejsen der, hvor man går frem eller tilbage på tidslinjen. Så det var sådan set, så jeg har ikke gjort det i den her omgang, men jeg har prøvet det før. Det er rigtig fint. Og det hele taget af værktøjerne er rigtig fint. Det er godt. Tak for det. Ja, ikke mere herfra. Jamen det er super. Så jeg lukker lige for jeres mikrofoner, og så åbner jeg for en spørgerunde senere, så går vi i gang. Ja, jeg skal høre, kan I høre mig nu, så gør I lige sådan. Det kan I, det er godt. Så skal jeg lige lukke ned her, så vi kan gå videre. Dagens program, det bliver jo, at vi har snakket lidt om nogle spørgsmål og opsamling og så videre, og vi skal snakke lidt om det struktur ud fra de idéer, nogle af jer har nået at skabe, hvordan gør man så det, så derfor skal vi snakke om nogle værktøjer, der er forbundet til det, vi kalder modelrummet, valideringsrummet, og så kommer vi også i retning af at lave selve idévisualiseringen, så vi går i retning af at begynde at bygge den første prototype. Det bliver dagens program. Skal jeg lige videre her. Så, som selve modelrummet her, formålet med det er jo at strukturere og samle idéer, og reducere dem, der er ens, for at kunne stille spørgsmål til idéerne, og kunne komme frem til nogle grupper af idéer, symboliseret ved det her ikon heroppe, hvor hver ring jo kunne være en idé. Skal vi prøve at se, om vi kan gruppere dem, for at lette vores forståelse af, hvad for idé arbejder vi med lige nu. Og effekten af det er jo at reducere mængden af alle de her idéer, og jeg havde jo forestillet mig og håbet, men det kan jeg godt sagtens forstå, at man ikke altid kan få sin håb og drømme opfyldt, men at I hver havde stået med 10-20 idéer på jeres pågældende projekt lige nu, så det er dem, I skulle ind i modelrummet med. Men det er det, vi skal i gang med nu. Så
Jeg skal lige finde ud af noget med noget pilehejs her. Sådan. Så det, der er værktøjet, vi skal prøve at snakke om lige nu, det er det, vi kalder affinitetsdiagrammet. Forestil jer, at hver af de her grønne små elementer på denne her template er en idé. Det vil sige, her er der 6 idéer, her er der 4 idéer, her er der 6 idéer, og her er der 4 idéer. Altså i alt, hvad bliver det? 12, 14, 20 idéer, ikke? Giver det ikke det? Jo, det giver 20 idéer. Det er kan være rigtig vanskeligt at stå med 20 idéer for at prøve at mærke efter eller tænke efter, hvad for en af de idéer er den, der skal gøre jer rige og berømt og lykkelige, eller hvad kriterierne nu kan være for det, for at arbejde med jeres forretningsplan. Så ideen er altså at prøve at se, om man i første omgang, ud fra de pågældende 20 idéer, kan samle dem, kan gruppere dem. Og der har vi valgt en noget så ordinær ting som sådan et affinitetsdiagram, kalder vi det, hvor ideen sådan set er at prøve at se, hvor de 20 idéer kan samles og grupperes, sådan så at de 4 idéer her, det kunne være PR-planen, det her kunne være, at I kun vil lave jeres, hvis det var Michaels idé, at kun vil lave dem for småbørn, eller det her kunne være, hvordan håndterer vi ideen til bedsteforældrene, eller hvad ved jeg. Men hvis I kan, ud fra den mængde af idéer, få dem grupperet i sådan et affinitetsdiagram her, sådan så at den her pågældende post-it, eller overgrupperet, I kan skrive på et whiteboard, eller hvordan I nu arbejder på et stykke papir. Hvis den her idé, så er den her idé repræsentativ samlet set for de her 6 idéer. Denne her post-it eller skrevne størrelse er repræsentativ for de her 4, og så fremdeles. Når I så står med alle jeres idéer foran jer, jamen så skal I så blive enige gruppevis, eller du skal blive enige Mie med din kæreste, og du skal blive enige Michael med din partner om, fungerer det her? Er vi enige om, at vi grupperer dem på den her måde? Minder dem hinanden? Er det noget, der komplementerer hinanden, når vi nu har grupperet dem i nogle overordnede idéer? Ofte vil der ske det, at når man har stået med de her 4 idéer, man får dem samlet til en, at man måske skal tilbage igen i idéudviklingsfasen. Det kan sagtens risikere, fordi at denne her idé i sig selv er så lækker, at man får lyst til at gå tilbage i visionsrummet i Disney-modellen og arbejde videre med den pågældende idé, sådan så at selvom de her 4 bliver samlet til en, kan det godt være, at man lige får 4 mere, fordi man går et skridt baglæns, sådan så at de nye idéer, der dukker op, bliver en del af denne her delelement inde i denne her. Så den diskussion må I så tage ved at stille positive, åbne og uddybende kritiske spørgsmål til de pågældende idéer her. Og det her med at stille positive, åbne, uddybende, kritiske spørgsmål, altså det handler jo meget om at tænke på det her gamle ordsprog med, at som man råber i skoven, får man svar. Så hvis ikke man stiller spørgsmålene til de pågældende idéer på en hensigtsmæssig måde, så kan man også risikere at få et negativt svar. For eksempel kan et af kommentarerne til den givende idé jo være, at det har vi ikke råd til. Så kunne det være hensigtsmæssigt måske at træne til at stille spørgsmål, hvad skal til for, at vi får råd til det? Altså, åbne op hele tiden til den partner, man arbejder sammen med, tænkning, frem for at bryde ned, er rigtig vigtigt inde i afklaringsfasen af alt det, I gør. Så hele tiden træn i jeres egen mindset. Hvordan taler I med jer selv, og hvordan kan I tale med den, I er sammen med, for at åbne op til det univers, der er derude, og den myriade af idéer og tanker, der kan være til en lille bitte idé. Så det er meget med at tænke positivt og stille åbne, uddybende samt kritiske spørgsmål til idéerne. Det vil være en vigtig del af processen. Jeg skal lige have noget væk her. Jeg har mange små vinduer, I ikke kan se her, der er åbne, for jeg kan administrere det her. Det kan godt være lidt forvirrende, det må jeg undskylde. Men altså, der står som nogle kreative hints hernede. Hvis I har lyst til at gestalte det også og lege med sugerør og papskiver, så gør I det og bygger det ind i, for at gøre det taktilt, altså bruge kroppen endnu mere inde i denne her idéudvikling. Traditionelt så arbejder de fleste med post-it og et whiteboard eller en væg, man kan hænge de her dele op på, men selvfølgelig kan man arbejde med nogle af de her kreative størrelser hernede, for at gøre det endnu mere sanseligt og måske også få kroppen med. Så jeg skal bare lige åbne for mikrofonen for at høre om den del, hvilke spørgsmål
kunne rejse sig til den del af øvelsen. Charlotte, vil du lægge ud? Ja, altså, jeg kalder det jo koncepter. Du kalder det jo affini, hvad var det hed, et eller andet. I designsprog, der samler man det til nogle koncepter, nogle der har nogle lighedspunkter, og det kan jo være hvad som helst. Der kan være lighedspunkter. Jeg synes, jeg var på sådan en endagskursus sammen med dig, og der lavede vi det, hvor vi lagde det ned på gulvet, og hvor vi skød løs på hinandens. Og hele det der med at stå op og være fysisk, når man gør det, det kan jeg i hvert fald godt anbefale. Den kommer lige om lidt som det næste. Det er værdiakserne, fordi I får 2-3 værktøjer her. Og affinitetsdiagrammet, eller hvad kaldte du det? Koncept? Hvad kaldte du det? Koncepterne er oftest hensigtsmæssigt at lave sådan op på en væg. Der kommer en anden, hvor kroppen kommer mere ned, som vi kalder værdiakser lige om lidt, som jeg fortæller om lige om lidt. Og jeg er sådan set ligeglad, om I kalder det koncepter, eller I kalder det modeller, eller I kalder det delelementer. Det er bare fordi teknikken bliver traditionelt ude i verden kaldt et affinitetsdiagram. Men et eller andet skal det kære barn jo lighed. Yes, er der andre kommentarer, ellers så går jeg bare videre. Har du noget supplere med Mie? Yes, værsgo Mie. Jeg skal bare høre, altså formålet det er at få overblik over sine idéer, men også at få renset lidt ud og gå videre med færre idéer, eller hvordan? Formålet er, formålet er at få overblik. Formålet er at se om i fasen her, jeg går lige baglæns her, om der er noget, der klæder hinanden, om der er noget, som kan supplere hinanden. For umiddelbart kan det jo godt være lidt vanskeligt for den lille hjerne, eller store hjerne, her, at kunne danne sig det nødvendige overblik over alle de mange idéer, hvad konsekvensen kan være af dem. Så ved at visualisere dem og få dem op, eller konceptualisere dem, som Charlotte siger, og få dem op på et whiteboard eller på en væg, jamen så begynder hjernen positivt at kunne overskue, hvad det er for nogle idéer, hvad der ligger bag. Altså det øjeblik, at man grupperer dem, så bliver der mere ro på inde i den her finurlige muskel her, ikke? Så det er sådan set intentionen. Giver det mening, Mie? Yes, godt. Er der andre, der har spørgsmål? Ellers så går jeg bare videre til for eksempel værdiakser, som Charlotte efterløste lige før. Ja, men vi lavede faktisk også den anden med koncepterne på gulvet. Men man kan jo gøre begge. Altså, det er mere det der med at få overblikket og få det tydeligt gjort, ikke? Bare for at supplere Charlotte her, jamen selvfølgelig kan man gøre det her også ved at lægge sig ned på knæ, eller stille sig op på et bord og kigge ned på det, sådan så at det bliver lagt ned i et plan, så man kigger ned på det, og tramper rundt på idéerne for at få kroppen med på det. Det er der intet til hinder for. Det er bare at gøre det. Men jeg troede bare, at du henviste den øvelse, jeg vil vise lige om lidt. Super. Jeg lukker lige for jeres mikrofoner, og så går vi videre herfra. Ja. Den næste, det er lige præcis værdiakserne, som vi skal i gang med nu. Og valideringsrummet og værdiakserne, som vi bruger som værktøj, det er simpelthen for, at formålet er at få målt og validere idéerne, sådan så at vi bliver afklaret, yderligere afklaret i forlængelse af den anden diskussion. Og hvis man er flere personer eller flere grupper, det kunne for så vidt være Michael og Marlenes lærerkollega, der lavede den her øvelse, eller det kunne være så mange andre kontekster, man arbejder i, jamen så kan det være vigtigt nogle gange, hvis man laver gruppearbejde eller organisationsudvikling, at prøve at vurdere, jamen er der ikke noget, der er mere hensigtsmæssigt end andet? Er der ikke noget, vi kan komme til at lave hurtigere end andet? Og på den måde lykkes bedst muligt med det. Og det er valideringsrummet super godt til. Nu kommer jeg lige til at dreje på noget her, undskyld. Så derfor vil jeg prøve at gennemgå den. Ideen er sådan set, at man bruger gulvet, bruger rummet, det vil sige, at man skal prøve at frigøre en plads, der er cirka 2 gange 2 meter for eksempel. Her det kunne være en afstand på 2 meter, det her kunne være en afstand på 2 meter. Så tager man noget gaffatape, eller man tager noget malertape, og så river man et stykke på 2 meter af her, og et stykke på 2 meter af her. Og så laver man en vandret akse og en lodret akse. Lægger dem ned
på gulvet og klistre dem fast på det gulv, sådan så man sikrer, at der ikke sker noget ved gulvet, så man kan få det af igen, og malertape generer i hvert fald ikke nogen. På den ene del af malertapen kan man så for eksempel lægge kriterierne ind, som høj værdi, lav værdi, svær at gennemføre, let at gennemføre. Når jeg har valgt de her kriterier, så er det fordi de traditionelt er hensigtsmæssige for de fleste former for projekter. Men selvfølgelig kunne der være andre kriterier, man lagde ind her. Er der høj læring i det? Er der lav læring i det? Og så videre. Det vi opdager, når I kommer i gang med det, men under alle omstændigheder, så er tænkningen bag det her, at når vi har vores idéer, som vi jo har fundet frem herover. Her står vi med en idé, her står vi med en idé, her står vi med en idé. Der er altså 4 idéer her. Så tager vi de pågældende 4 idéer, som lige nu er blevet til 5 idéer. Det er måske ikke helt pædagogisk, men det kan I sagtens kapere, jeg er sikker på. Så står vi med 5 hovedidéer her. Og de 5 hovedidéer repræsenterer hver især et af de overordnede idéer, som blev vist før i affinitetsdiagrammet. Det vil sige, at vi skal nu drøfte sammen ved hjælp af det her koordinatsystem. Ved hjælp af det her, I har lagt ned på gulvet, kunne man forestille sig, at I står, skal jeg lige have fjernet det her, at I står placeret herude fysisk. Det vil sige, for Charlotte og Jeanettes og Sasses vedkommende, så står I alle 3 her, og har i hånden en pågældende seddel med en pågældende idé. Det kan være at lave markedsføring af en eller anden given idé, I har besluttet. Hvor skal den så placeres henne? Når I står hernede, kan det jo komme drøftelsen så, har den pågældende idé en høj værdi for organisationen, for virksomheden, har den en lav værdi? Det er de 2 ting, I må drøfte og spørge. De andre 2 ting, I skal drøfte, hvor vanskelig eller hvor svær er den at gennemføre, eller hvor let er den at gennemføre. Så hvis det var dig, Charlotte, så tager du den pågældende idé i hånden, og går ud på gulvet her, og placerer dig mellem de 2x2 meter her, i det her sådan virtuelle eller visuelle grafiske firkant, og finder ud af, at den pågældende idé, er det hensigtsmæssigt, at jeg placerer den her? Er det hensigtsmæssigt, at jeg placerer den her? Er det hensigtsmæssigt, at jeg placerer den her? Har den en høj værdi? Har den en lav værdi? Er den vanskelig at gennemføre? Er den let at gennemføre? Det der sker, når man træder ind i det her felt med sin idé, og siger, at den pågældende idé, som Charlotte har, det kunne være etteren her, den er relativt let at gennemføre. Det vil sige, det er ikke vanskeligt at gennemføre den, og det kan hurtigt gøres. Til gengæld har den en lav værdi. Så placerer Charlotte, står i det her fysiske felt, og placerer og lægger sin idé ned her. Den næste idé kunne være toeren, jamen den er faktisk relativt let at gennemføre, og den har, som I kan se, en langt højere værdi end etteren, så den bliver placeret heroppe. Tilbage står man så altså med et grid eller en firkant her, hvor man har fået placeret sine idéer, og har dermed måske en fornuftig diskussion af, vi vælger 5'eren, eller vi vælger 4'eren, hvad kan det nu være? Vi vælger 4'eren, 5'eren, fordi den har meget, meget høj værdi. Den er i dette grid lagt til eksempelvis til at have den højeste værdi, og den er medium, altså den er ikke svær at gennemføre, den er ikke let at gennemføre, den er mulig at gennemføre. Så det kan være, at organisationen vælger, det er altså den idé, vi går videre med for at arbejde i vores innovationsforløb her nu. Så nu åbner jeg lige mikrofonerne, og så vil Michael gerne sige noget. Og et blik, Michael, skal jeg være der? Du er velkommen. Michael, værsgo. Ja, det er et spørgsmål. Når du siger, at de der 1, 2, 3, 4, 5, det er hovedidéerne, hvor der så er de her 4 eller 6 nedunder, så kunne det jo godt være, at de dækkede over, hvis der nu var 6, 5 af dem er over i let at gennemføre, men en af dem, altså en af de underpunkter der, er ligesom flaskehalsen, eller det, som er rigtig svært. Hvad siger du til det? Eller, jamen så siger jeg, at den, som måske har super høj værdi, som hvis jeg hører det rigtigt, har super høj værdi, men til gengæld er super vanskelig at gennemføre, jamen så må vi jo innovere på den idé. Hvad gør den mindre vanskelig? Og hvordan sikrer man, at den har den høje værdi? Misforstod jeg spørgsmålet? Værsgo. Ja. Okay. Prøv lige at gå tilbage til den med de, altså før værdiaksen, eller den hvor der er de der sådan, felter med post-it-sedlerne. Ja. Der, ja.
Er det rigtigt forstået, at hver af de der øverste firkanter, kan du lige pege på dem? Hov, nu forsvandt. At hver af dem, det er nummer 1, 2, 3, 4 og 5, var der også ikke, der lå derovre. Ja, det er rigtigt forstået. De her sådan 4, der er nedenunder. De, der er nedenunder, inden i den firkanten, det er idéer, som ligesom er underidéer til den overordnede idé. Er det rigtigt? Det er rigtigt forstået. Det er idéer, som har en sammenhængskraft, som vi godt kunne benævne og for anskueliggøre det og gøre det let med den her overordnede idé. Yes. Det vil sige, at 3 ud af de 4 kunne være let gennemførlige, fordi hver af dem er jo i sig selv en action, eller kalder på en action af en eller anden slags, ikke? Sikkert. Altså hver af de her underidéer. Og så kunne der jo være 3 af dem, som er lette eller let gennemførlige, men så er der lige den 4. der, som ligesom blokerer for det helt overordnede. Og hvad bliver så hele kassen? Ja, så bliver den svær at gennemføre, selvom 3 ud af 4 elementer i den er let at gennemføre. Ja, og så må du finde ud af, så må du finde ud af, om de 3 elementer, om de kan stå alene, eller om de er afhængige af hinanden indbyrdes. Og så hvis der er noget, der er det giver høj værdi for organisationen og for dig og så videre, og for eleverne i det her tilfælde, jamen så må man jo finde ud af at innovere på den ting, der er vanskelig at gennemføre, sådan så at den bliver lettest mulig at gennemføre og bliver mest muligt smidig. Det er en del af øvelsen. Yes. Så er vi over i GTD næsten, men tak. Hvad betyder GTD? Getting Things Done, David Allen. Kender du sikkert? Nå, okay, yes, modtaget. Godt. Lige meget. Ja, det er fint. Okay, jeg skulle bare lige forstå, eller vi skulle lige forstå. Jeg lukker for mikrofonerne lige og går videre her en gang, så er det åbent for spørgsmål igen om lidt. GTD, yes. Godt. Så, valideringsrummet, det skal I prøve at tage jeres idéer. Der kan jo være 4, der kan være 5, der kan være 20, og det kan være den lille vanskelige, som Michael refererede til her, som I så går tilbage i idéudviklingsrummet med, for at finde ud af at gøre den lettere og mere smidig og hensigtsmæssig. Go for it. Så er der et værktøj, der hedder værdicirkler her. Og værdicirkler, det er som skrevet står her, det er faktisk en variant af værdiakserne. Her kan man tage idéerne og få dem placeret i de samme små gule sedler kan vi placere i forhold til at stille os spørgsmålet, er det noget, der faktisk kan laves i den her verden? Er det feasible, som man siger på engelsk også? Og kan det overleve vores organisation? Er det viable? Og er det desirable? Er der nogen, der overhovedet efterspørger det? Så det er en ny type spørgsmål, man kan stille på den samme produkt, eller den samme ydelse, den samme proces, man har. Og der, hvor man så kan placere dem, så er det interessant, hvis nu, at det er en idé, man mener, der kan overleve sin organisation, og har en stor styrke, så placerer man den så tæt inde på midterfeltet blandt de 3 cirkler som overhovedet muligt. Derfor har vi her skrevet, at der er en sweet spot herinde. Derfor er det interessant at se på de pågældende idéer, hvor langt ude man i sit team, eller sammen med sin partner, vurderer de her ligger, og hvornår man kan samle den videst muligt herinde i midten. Midteraksen her, eller midterfeltet herinde, det symboliserer så, at hvis man kan komme herind, hvor man placerer sine idéer, sine små gule sedler i det sweet spot, jamen altså, så kunne det være et udtryk for, at de både kan overleve, at der er nogen, der efterspørger dem, og det er faktisk noget, som organisationen kan udføre. Så der kunne det være interessant at få placeret de samme 5 idéer, hvor synes I, de skal ligge i det her system. Så, jeg åbner lige op her. Hvad tænker I om den, og er der nogen, der har arbejdet med den før? Er der nogen tanker om det lige nu? Nej, der er larmende tavshed. Fint, jamen så bare go. Prøv det, gør det, supplér de andre 2 systemer, som er forsøgt anbefalet herfra. Jeg lukker lige for jeres mikrofoner igen. Hold da op, man skal være helt tekniker. Ja. Så nu skal vi ind i et felt, hvor ikke mindst Charlotte, hun er på hjemmebane her. For nu skal vi ind i visualiseringsrummet.
Og hvad er tankerne bag visualiseringsrummet? Jamen, visualiseringsrummet er simpelthen tanken om at tegne, male, gøre, bygge det, der gør, at man står med et fysisk produkt, som er egnet, og som man har været rundt omkring, man har været inde i, og man har på alle mulige måder gjort taktil for at finde ud af, er det nu det rigtige? Og der vil et af spørgsmålene jo kunne være, jamen kan man bygge en proces? Ja, det kan man godt. Kan man bygge en fusion af to organisationer? Ja, det kan man godt. Det behøver ikke kun være fysiske elementer som en kaffekop, eller som en tommelstok, eller hvad det er, man er i gang med at innovere. Man kan godt bygge også ikke-fysiske produkter. Og intentionen og målet på det her, det er simpelthen for at blive klogere på forslaget, for at se om den pågældende idé er holdbar. Det der oftest, eller som vi nogle gange træder frem som et eksempel på nogen, der har bygget, også kaldet prototyper her, fordi man har visualiseret det og bygget det så meget, jamen det er jo iPhone eller en smartphone. Altså, der skulle guderne vide, hvor mange, eller nogen vide, hvor mange prototyper, der er blevet bygget, inden den første iPhone kom frem. Der har de siddet og lavet mange af de samme øvelser, som vi laver her, og så bygget dem forfra, indtil man synes, nu kunne funktionaliteten være holdbar. Så ideen er altså, gennem det at visualisere det, blive klogere på det produkt, og få det mere sanseligt, fordi det kommer tættere på jer, og I ser nogle nye sider af det, som kan være interessante. Så effekten af det er, at I gerne skulle stå med et fysisk eller visuelt produkt, som har nogle ekstra dimensioner i sig. Hvordan gør man så det? Jamen altså, her skal vi lige tale om 3 former for innovation, nemlig henholdsvis produktinnovation, procesinnovation og kulturinnovation. Fordi modellen kan bruges til det hele, og det er en referencepunkt, som vi havde i starten også, at vi snakker om 3 forskellige former for innovation, nemlig produktinnovation, procesinnovation og kulturinnovation. For at have nogle kasser eller frame det på en måde, så vi har et fælles sprog, vi kan snakke ud fra. Fordi innovation, der er selvfølgelig forskellige processer, ofte forbundet, som kan være anderledes, om man laver et produkt, end hvis man laver en proces. Men det der sådan set er hele ideen her nu, det er, at vi gerne vil have til at bygge det her. Og jeg skal starte med at sige, at hvis der er nogen, der ikke har Lego, eller pap, eller træ, eller noget andet, så ringer man til mig, så kommer man herind og låner et kontor, eller låner en hel. Jeg har en kæmpe stor kasse, sådan en rullevogn fyldt med Lego, så låner I bare den. I den kasse, der er der små mennesker, og der er hjul, og der er alt muligt. Der er ikke det, man ikke kan bygge. Så der er ikke nogen dårlige undskyldninger for ikke at lave det, så kommer I bare hen og låner den med hjem. Det skal I være super velkommen til. Og det er jo sjovt og hyggeligt også. Jeg gør det både i den her sammenhæng, og selvfølgelig også sammen med barnebarn. Det kan vi få mange timer til at gå med, lille Arthur og jeg. Men nu skal I til at bygge med hinanden og med jer selv. Så det I skal, det er anbefalesværdigt her, det er at finde nogle ingredienser frem. Der er noget papir her, som I kan se på billedet, der er nogle tændstikker, der er noget pap, der er noget hvidt noget, der er skrevet noget på, og det kan jo være de ingredienser, I kan finde ude i carporten, eller op på loftet, eller inde i arbejdsværelset, hvad ved jeg, eller I kan bruge jeres børns Lego, eller låne mit. Det der er bagdelen ved Lego, det er, at det er så fucking firkantet, altså, det er så, det er mindre sanseligt, end at bygge med papir, og skære tingene ud, fordi der er en masse af det, der er fortænkt og forprogrammeret. De kan en hel masse Lego, der er også nogle svagheder ved det. Så jeg vil sådan set anbefale ikke at lave et overspringshandling og alene bruge Lego, men også prøve at arbejde med i den her verden, hvor I stimulerer jeres taktile sans, altså det her med at røre og føle, at være i klister og limmodellerne også. Og der skal I så prøve at bygge den her model, og det der kunne være en anbefalesværdig måde at gøre det på, det er, at I jo nu står med 1 eller 2 idéer, og så har I besluttet denne her idé. Lige præcis tanken om, at vi skal udvikle en ny kop, det er den, vi gerne vil prøve at lave en prototype på. Når I har valgt den idé, så må I altså for en kort tid parkere de andre 4 idéer, så skal I i gang med at bygge en kop. Men det I bygger, kunne være interessant at prøve at anbefale til at bygge det sammen. Så det er ikke kun mig, der sidder alene og bygger. Der må du altså få din kæreste med, og det er også dig og Malene, Michael, der skal bygge, og det er jer 3, der skal bygge, for I skal bygge sammen.
fordi det er i samskabelsen, at der sker noget interessant, når man går i gang med at bygge. Og der er anbefalingen, at I lægger alle ingredienserne op på bordet, I ved, hvad for en dims I skal bygge, og så tiger I stille, så tager I gaffatape på munden, så sætter I noget musik på, og så sidder I og bygger uden ord i en time. Ja, fordi så kommer noget, intentionen med det er at få noget af det ubevidste frem, at arbejde uden ord på en prototype. Der vil garanteret komme nogle ubevidste ting frem ved, at I ikke kan eller må sætte ord på det her, som skaber nogle helt nye former for refleksioner. Jeg har gjort det med over 100 virksomheder, og det er altid et chok for dem, men der kommer virkelig nogle erkendelser frem, som er super interessante, og målet er i sidste ende at lave en styrket prototype af jeres pågældende produkt. Så intentionen er altså at sidde og bygge det her, og så kunne I jo lave en samskabelse, det vil sige, at den partner eller de partnere, I sidder med, så bygger I på den samme enhed. Og lige først, så virker det lidt kajtet, skulle jeg hilse at sige, fordi vi plejer at skulle formulere os omkring alt, og pludselig skal vi tune ind på hinanden på en anden måde. Vi skal nemlig fornemme, vi skal mærke, vi skal prøve at opleve, om vi har forstået det samme, og om vi kan bygge en given prototype ud af det her, med de her forhåndværende materialer. Så det er ideen. Så jeg tænker lige en gang, at der måske godt kunne rejse sig et spørgsmål eller to på baggrund af den proces. Så nu har jeg lige åbnet for jeres mikrofoner. Er der nogen, der har nogle tanker om den form, eller spørgsmål, whatever? Alt er velkomment. Mie? Værsgo. Ja, altså for det første, det med at ikke at skulle sige noget, det tror jeg bliver rigtig godt. Men spørgsmålet det går på, startede man med at bygge hver sin, eller byggede man på den samme fra start af? Der er ikke nogen faste regler her i tilværelsen, så jeg synes, at jeg vil anbefale jer, at I starter med at bygge på den samme. Hvis nu, at vi havde validitet eller værdiakserne, hvor den ene idé var valgt, så vil jeg næsten antage, at idé nummer 2 også er en skøn idé til jeres virksomhed. Så kunne man jo prøve på den ene idé at arbejde ud fra, nu siger vi stille en time og arbejder sammen på den samme idé, på det samme stykke karton eller inden for den samme ramme, uden ord, på én idé. Bagefter kunne man tage en af de andre idéer, og så kunne man arbejde først med, at du byggede en prototype, dernæst byggede Balder ved siden af en anden prototype. Og alene i forskelligheden af de to prototyper vil der komme en interessant diskussion. De to forskellige, så spørgsmålet er super godt, de to forskellige processer, og jeg vil kun sige, jeg håber, I har tid til dem begge to, men under alle omstændigheder vil jeg gerne håbe for jer, I får i hvert fald lige mulighed for at lave den der, hvor I laver samskabelsen, fordi der sker nogle mærkelige ting inde i vores kroppe og hoveder, som fører til noget god udvikling. Men prøv meget gerne begge dele, så det er et super godt spørgsmål. Tak. Er der andre spørgsmål, som kunne føre til supplerende gode idéer, ligesom det Mie stillede, eller andet, I vil drøfte omkring den del? Ikke umiddelbart. Godt. Så lukker jeg lige for mikrofonerne igen og går videre. Og hvad det er dejligt, at forbindelsen er der hele tiden, ikke? Det er helt nyt. Det er helt nyt. Jeg lukker lige. Ja. Den samme øvelse, hvis man for eksempel har en konsulentydelse, som ikke er oplagt til at bygge, kunne man jo vælge at tegne, og der vil jeg sige, der tror jeg, vi får rigtig meget brug for dine kompetencer, Charlotte, her, ikke? For der er du jo mesteren i det her, og vi andre er nogle rene amatører, noviser, ikke? Så der vil det være så fedt, hvis du gider særligt at give den fuld skrue og lære os noget om, hvordan laver man prototypes på design på processer. Fordi, og jeg siger det til jeres andre information, fordi jeg har fornøjelsen af at snakke med Charlotte, og lige nu sidder du for eksempel og laver en prototype på et helt dags møde, som jeg forstår det, som er et visuelt referat, altså et tegnereferat til en organisation. Det er jo en måde også at lave en prototype på. Men derfor vil det være super, at du fortæller os, for uden den model, der er her, tegn, byg, mal, hver trin i processen, hvordan gør man det, hvordan styrker man det, hvordan bruger man farver, hvornår bruger man tændstiksmænd frem eller tændstiksdamer, hvornår tegner man en ko, hvordan kan man bruge
elementer ud fra nettet osv. Det vil være en gave, hvis du vil berige os med det. Men modellen er sådan set den samme, at tegne det her, alle ledene i processen for at gøre det visuelt, og bygge en prototype, som vi så kalder det her på, eller et koncept som et mere tegnet koncept, som Charlotte kaldte det før. Så jeg åbner lige og vil godt lige have dig, Charlotte, til at fortælle om dine erfaringer med det, så vi lige kan få den viden ind her nu. Værsgo. Jamen, altså jeg arbejder meget med ikoner i det sprog, som jeg kalder grafisk facilitering. Så ligesom have nogle ikoner som nedslag for, hvor man er i processen, og så bygge det op omkring det. Og selvfølgelig også med pile og kasser og henvisninger og tekst. Men det der med, at du har noget, som du ligesom kan hurtigt affotografere og genkende. Og så, som Nilla siger, så at bruge farverne aktivt i forhold til at fremhæve det, som er hovedflowet eller underdelene, så man ligesom har en graduering af vægtningen af farver i det. Men varsom med farverne, fordi det kan hurtigt blive til en farvelade. Så et spørgsmål er, når du siger brug ikoner, har du så, det må du have, tænker jeg, en masse erfaring med hvad et ikon er? Altså, og hvordan du tænker ikoner, fordi hvis man går ud og googler ikoner, så kan du få nogle, der er meget komplekse, og nogle, der er super enkle. Og jeg tænker lidt, at man skal også have et ikonsprog. Altså, hvis man sidder sammen med nogle andre, så er du som facilitator, og nu er det så jer, den, der leder til nogle tanker. Og ikonets kvalitet eller enkelhed i sig selv er jo også et sprog. Så hvad er dine erfaringer med det? Jamen, de fleste ting kan koges ned til én ting, så kan de genkendes. Og så få detaljer som muligt. Så en iPhone med nogle streger ud, det er en telefonsamtale, ikke? En computer, hvor der er et eller andet chat på. Altså sådan helt simpel, bare stregtegning er altid godt. Super. Hvad tænker I andre? Er der nogle spørgsmål, I andre to har til Charlotte i forhold til ikonsnakken? Noget, når I kan høre, der er noget fagekspertise herovre til venstre for mig. Har I nogle spørgsmål? Michael og Mie? Nej. Ja, Michael har lidt. Ja, værsgo. Jamen altså, jeg allerede for 2 trin siden, så sad jeg og tænkte, skal jeg vide, hvordan i alverden jeg overhovedet, altså noget af det, du også sagde før, skal få taget hul på det, altså, fordi på en eller anden måde, så må jeg jo tilbage i målrummet der, og finde ud af, fordi, ja, altså, det er meget abstrakt, men det lyder fikst. Det lyder godt, men for mig er det Charlotte, værsgo. Det jeg ofte gør med kunder, det er jo, at jeg beder dem om at kortlægge det der er nu. Hvad er det for nogle processer, I har nu op imod de kunder, I har. Så jeg arbejder med noget, der hedder kunderejsen. Det siger, hvornår er I i dialog med jeres kunder, og hvad er det for nogle processer, der ligger under der. Og så går jeg ind og kigger på sammen med kunderne, hvad er det for nogle udfordringer, der er. Men så har du kortlagt hele det forløb, som du i forvejen har med kunderne. Og så når du kan se de udfordringer, der er, så kan du gå ind og tage fat i udfordringerne og folde dem ud, se hvordan de er. Og så kan du sige, okay, hvis vi havde det bedste af alle verdener, og vi skulle designe en helt ny proces, hvordan ser den så ud? Men det starter med bevidstheden om, hvad man rent faktisk gør i dag. Det er i hvert fald sådan, jeg typisk arbejder, fordi ellers kan det godt virke lidt abstrakt. Det bliver lidt mere konkret. Så kunne det være en oversættelse og en anbefaling til Michael i virkeligheden, at du, Michael, for at få det her lidt ind under huden, startede med at tegne din nuværende proces. Er det det, jeg hørte dig sige, Charlotte? At det kunne være en måde at komme i gang med det på? Ja, og med afsæt i, hvor du møder kunderne. Så hvis Michael, du møder kunderne, fordi de ringer til dig første gang, så laver du en lille telefon. Næste gang, så kommer de til et af dine informationsmøder. Så laver du en sal med en masse mennesker. Og så skriver du nedenunder, hvad der så sker under hvert sted. Hvad kunden gør af oplevelse, og hvad I gør. Og hvad I har af systemer eller ting, der understøtter det. Så har man forskellige inddelinger. Michael får lige ordet. Værsgo.
Jamen altså, det giver fin mening, Charlotte, og det er et eller andet sted er det egentlig også noget, som vi har gjort en del. Når jeg sagde helt i indledningen her, det tror jeg egentlig, jeg skal have med næste, så har vi nogle organisatoriske udfordringer, og vi har nogle meget store flaskehalse, fordi lad os nu lege, at det faktisk er rigtigt. Jeg har gjort nogle af de ting, som du siger, i en lidt anden form, men når vi kommer til den udførende del, så har vi nogle gigantiske flaskehalse på den her, der hvor jeg er. Altså, det er også derfor hele det her idégenereringsting, det er lidt udfordrende, fordi vi ikke rigtig, vi mangler simpelthen manpower og udførende kræfter og rugbrødsarbejde. Men tusind tak, og ja, det giver super fin mening, det du siger. Så du må ikke høre det som andet end, at vi har nogle specielle alle har specielle udfordringer. Vi har også nogle udfordringer hos os. Ikke mere til det lige nu, men tak. Tusind tak. Ja, og tak for dit input også, Michael, og tak for dit, Charlotte. Og ja, der hvor du har tid og overskud, der kan du ikke mindst her, men berige de andre med at skrive noget inde i forumet, og lave nogle anvisninger, hvad du synes er hensigtsmæssigt har tid til i øvrigt, ikke? Okay, godt. Jamen, jeg lukker lige for jeres mikrofoner. Den sidste del af elementet her, det er, at hvis man står over for en organisation, eller en virksomhed, som skal lave en helt ny form for kultur, jamen der kan man jo vælge mange veje, og man kan for eksempel lave 2 modeller, som var faktisk også lidt det, som Charlotte appellerede lidt til, eller sagde som et element, som Michael, du kunne lave, men der kunne man så vælge at tegne, som skrevet står heroppe, male, bygge, Lego her som eksempel, modellen af, hvordan er organisationen nu, hvordan kan man godt tænke sig, den så ud. Og gennem de 2 former for bygningskonstruktioner, eller 2 prototyper, der bliver man klogere. Som skrevet står heroppe, jamen altså, så kan man jo også overveje at lave rollespil på den. Hvordan agerer lederen ind i den gamle konstruktion, herinde i den nye konstruktion, hvis det er Michael, bruger som eksempel, hvordan agerer lederen inde i den nye konstruktion. Så der er altså en metode der til at prøve at bygge de 2, og så drøfte igen resultaterne, hvis det her var et symbol på den gamle struktur, og det her var et symbol på den nye struktur, jamen altså, hvor er styrkerne og svaghederne ved henholdsvis den gamle og den nye, og drøfte forskellighederne igen, rigtig vigtigt, ud fra forskellige perspektiver, ud fra forskellige interessenters perspektiv. Hvis det er Michael i musikskolen, vi snakker om, jamen der kan det være ud fra jer som ledelse, det kan være ud fra forældrene, det kan være ud fra lærerne, det kan være ud fra børnenes perspektiv. Så kig hele tiden på det, ud fra de forskellige perspektiver, når I går i gang med at bygge. Så meget om det. Så det der er sådan begyndende afslutningsvis her, jamen det er jo at prøve at de af jer, der kan, ud fra hvor langt I er i processen, jeg hører Mie og Balder er ikke helt der endnu, måske, men stå så meget på, som I nu kan, og ellers må I jo samle det op efterfølgende, og hele det her webinar bliver også optaget og lagt ud, så I kan kigge på det igen, hvis der er nogle guldkorn, og det håber der er. Der har i hvert fald været fra jeres side, så jeg håber, at I vil kigge det igen og bruge det og samle det op. Så opgaven er altså til næste gang, at I får struktureret jeres idéer, I validerer dem, og I udarbejder mindst 1 prototype. Og det er klart, at jo mere man arbejder med det, og jo flere prototyper man får lavet, jo skarpere bliver man på sin idé eller på sit koncept her, som Charlotte også nævnede før. Så det er sådan set det, der er. Så afslutningsvis, det er det, jeg gerne vil bede jer om, og nu åbner jeg for mikrofonerne for sidste gang i dag, så kan I få fri fra mig. Så bare for at høre, om der rejser sig nogle afsluttende spørgsmål på nogle måder. Er du med på lejen, Charlotte? Ja, jeg er fuldstændig med. Jeg har 2 spørgsmål, men som ikke har noget med det at gøre, så den venter lige med. Yes. Og du er også med på, at du har en vis ekstra opgave, eller ikke indtil flere, nemlig med, at Jeanette og Sasse, som er dine teamkammerater, dem skal du lede ind i det her univers også. Ja, jeg er jo fuldstændig på hjemmebane, så det bliver ikke noget problem. Ja, det er super, det er dejligt, tak. Michael, er du med på, hvad du skal videre med? For uden at ringe til mig. Hov,
Nu kan jeg ikke Vi kan høre ikke dig, høre dig, Michael. Michael. Michael, du har slukket din mikrofon selv. Jeg ved ikke, du har selv slukket din mikrofon. Det kan jeg ikke. Den kan jeg ikke åbne, når du selv har slukket den. Nå, jeg tager lige Mie. Er du med? Nu har Michael åbent. Undskyld. Nu er du åbent. Nå. Ja, men jo, jeg er enig i, at det første, jeg skal, det er at få ringet til dig. Og så, altså, jeg tror, jeg skal tilbage i rum 1, der hvor Mie også, det er en god mening, du har brugt god tid derovre, Mie, fordi der tror jeg også, jeg skal overbruge endnu mere tid. Det er godt. Det er en Og aftale så om arbejde mig frem derfra. Fordi det er der tingene lige nu for mig. Godt. Super. Tak, Michael. Mie, afslutningsvis, har du nogle kommentarer, eller vil du lige fortælle, hvad jeres next step er? Ja, kan du høre mig nu? Det kan du tro. Yes. Jamen altså, vi skiftede jo faktisk case her i går eller i forgårs. Så derfor så er vi helt tilbage med en ny case og en ny kundegruppe, som vi skal æde os lidt ind på. Men efterhånden så har vi jo redskaberne til det der målrum ret meget ind under huden, så det glæder jeg mig til. Og så tænker jeg egentlig bare, at vi skal hurtigt videre til værdispil og nogle af de step, der ligger der op til prototypen. Og det er rigtig fint. Godt. Super. Jamen, så er opfordringen go, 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 work, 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 hygge, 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 lege, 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 og husk det hele og have hjertet med, og så ring en gang, heller en gang for meget, en gang for lidt, så skal jeg prøve at hjælpe bedst jeg kan, og hvis I har lyst til at lege med Lego, så står der altså en kasse, en meget stor kasse herinde, så kommer I bare forbi og låner den. Så det er det lige nu.